kommer der en herre og slår sig ned ved bordet ved siden af. Alt det kærlighed. Den har vi også lige haft. Den har vi haft. Og han letter lidt på handen og siger goddag. Goddag. Og for man vil ej, kan man gifte og skilt igen. Man skulle egentlig lade være, men gør det jo alligevel. Det er svært at være menneske. Jeg har prøvet det selv. At være med på TV2. Der er kameraer fra flere vinkler. Er det så nu? God aften, mine damer og herrer. Vi vil gerne have lov til at byde rigtig hjertelig velkommen til Team Evergreen. Yeah! Der var en gang, da jeg var håbefuld. Nu er jeg bare fuld.